Hej drenge, her får I noget feedback på jeres synopsis og på jeres storyboard for mig. Når jeg sidder og læser jeres beskrivelse her, så bliver jeg glad, fordi at jeg synes, det er en fin idé, I har her, og jeg kan sagtens se det her dilemma, som I sætter den her karakter i. Det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Jeg er lidt i tvivl, om I måske helt har fanget det med, hvad et vendepunkt er. Et vendepunkt, det er ligesom, hvor der sker noget, der drejer historien 180 grader. Altså man kan sige, at drengene mødes på skolen, de er fuld af energi, de er glade for det osv. Ikke alt er harmoni på det her tidspunkt. Hvad er det så, der gør, at lige pludselig så kommer man ud af den her harmoni? Det er vendepunktet. Og det sker jo nok hernede et sted, ikke det her med, at de bliver fristet af den her computer, eller to af dem bliver fristet af den her computer. Så det er nok jeres vendepunkt. Og jeres sidste vendepunkt, det er måske det her med, at han bliver sat i det her dilemma, om han skal tage skylden selv, eller han skal sladre om sine venner. Det er måske det andet vendepunkt. Hvad sker der til sidst? Får vi en slutning på det? Altså I skriver det her, tænker over, at han skal sladre, eller om han ellers bliver smidt ud, og så stadigvæk være venner. Det skal I måske have fundet ud af, hvad løsningen skal være på det. Storyboardet vil jeg ikke sige så meget om, fordi det er ikke særlig godt. I har 4 indstillinger indtil videre, 5 indstillinger, og de er tegnet totalt alle sammen. I var presset på tid, men det jeg vil sige til jer, inden I går ud og filmer, det er, at I skal sørge for, at I overholder de her forskellige benspænd, der er for jer. I skal sørge for, og nu har I ikke det i jeres storyboard endnu, I skal sørge for, at der er masser af nærbilleder og ultranærbilleder. Især den her karakter, der bliver sat i et dilemma, det er vigtigt, I formidler, hvordan den her karakter har det, hvad føler han, hvad er det, der sker inde i ham, og det kan I kun gøre ved at lave nogle gode nærbilleder af ham, så det skal I sørge for. Brug forskellige perspektiver. Film ham i frøperspektiv, film ham i fugleperspektiv, hvis der er behov for det. Hvis han skal fremstå lille og svag på et tidspunkt, det skal han sikkert, så skal vi op i fugleperspektiv for eksempel. Ikke? I skal også tænke over, hvordan laver I klippebevægelse. Det skal der være i jeres film, og hvis ikke I laver det i storyboardet, så vil jeg næsten ved med, så kan I ikke gøre det i klipperum. Så derfor tegn klippebevægelse i jeres storyboard, det er bare et godt råd. Så kan jeg heller ikke komme og sige bagefter, hvad sagde jeg. Så lad være med at give mig den mulighed. Det samme med klippeblikretningen. Det skal I også tegne i jeres storyboard. Vi skal se, hvad karakteren kigger på. Vi skal først se karakterens øjne. Han kigger på et eller andet. Hvad er det så, han kigger på? Det skal vi have i næste indstilling. Den her montage, den skal I også sørge for at tænke ind. Hvad var det nu, montage var? Prøv lige at undersøge det, hvis ikke I kan huske det. Ellers, sørg for alt det her, det bliver indarbejdet i det, I laver, drenge. I har meget arbejde foran jer, som I ikke har fået lavet endnu. Så jeg er meget bekymret for, hvordan jeres færdige produkt det bliver. Forhåbentlig har jeg ikke grund til den bekymring. Prove me wrong, please. Held og lykke med det. Hvis der er noget, I er i tvivl om, så kom og spørg mig. Vi ses.